Vi vil prøve at se lidt nærmere på en anden ordens differentialligning med nogle startbetingelser. Og det er den differentialligning, der står her, vi skal til at se nærmere på. Hvis vi skal sætte lidt ord på, hvad det er for en størrelse, så er det en anden ordens lineær differentialligning med konstante koefficienter. Vi kan se, at den er lineær, fordi y dobbeltafledt, y første afledt og y, de kun bliver ganget med en konstant. Eller de her størrelser bliver kun ganget med en konstant og lagt sammen. Og det er konstante koefficienter. Så det gør, at det bliver i den klasse af differentialligninger. Og så har vi et led herover, der gør, at den ikke er harmonisk. Ikke harmonisk. Fordi det er forskelligt fra 0. Men lad os prøve at se på, hvordan vi kan løse det her problem sådan helt generelt. Og vi starter faktisk med at løse et lidt simplere problem end det her, nemlig vi løser den harmoniske differentialligning. Og den harmoniske differentialligning, det er her, hvor højre siden bliver sat til 0, så vi bare har den her størrelse tilbage, altså y dobbelt mærke af x plus y mærke af x plus 4 y af x skal være lige med 0. Og for at løse den her, så opskriver vi først karakterligningen. Og der kan I lige skrive jeres bud på, hvad karakterligningen er i det felt, der kommer her. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Karakterligningen, den fremkommer, når vi gætter på, at løsningen ser ud på den her måde, med at y af x er det samme som e opløftet i r gange x. Og så sætter vi den her løsning ind, og så flytter vi lidt om på det, og så får vi karakterligningen ud i sidste ende. Og det, der egentlig er interessant, det er, når vi tager den afledt af den her, så får vi r ned. Med eneste gang, vi tager den afledte, og så kan vi til sidst fjerne e i rx bagefter. Og det giver os tilbage, at på det første plads her, der står der r i anden, plus r plus 4, og det skal så være lige med 0. Og det er vores karakterligning, og den skal vi se, om vi kan finde løsninger til. Og lad os prøve at se, om I kan komme med et bud på, hvad R skal være. Der vil være to forskellige løsninger til R her. Og jeg vil gerne have, at I skriver den mindste værdi her i det her felt. Og den anden værdi herover i det her felt. Og viser det sig, at det er noget, der svinger, så sorterer dem efter, hvad hedder det, den imaginære værdi. Godt. Det får jeg lige et øjeblik til. Når vi skal løse den her over, så kan vi tænke på, at det er en ligning på den her form. A er i anden plus B er plus C skal være lige med 0. Og skal vi finde løsninger til den her, så har de generelt formen R er lige med minus B plus minus kvadratroden af b i anden minus 4 a og c, eller a gange med c, delt med 2a. Og i det eksempel, vi har fat i, så har vi, at a det er et ettal, b det er også et ettal, og c det er et firtal. Så langt så godt. Så det skal vi have indsat i ligningen her. Så vi får minus 1 plus minus kvadratroden af 1 i anden minus 4 gange, og så har vi 1 gange 4, sådan der. Og så skal vi sige 2 gange 1 hernede. Og lad os lige se, om vi kan skrive det en anelse simplere. Så minus 1 plus minus kvadratroden, og hvad har vi herinde? Der har vi 1 minus 16, så det bliver minus 15. Sådan der, og så har vi et total forneden.
Så lad os se, hvad vi kan få hævet ud af det her. Vi kan skrive R på to forskellige måder. Enten som en konstant her, plus og så i, så en eller anden størrelse omega. Hvis vi gør det, så har vi et led her, der kan fortælle os noget om, hvor hurtigt svingningen falder ud. Og vi har et led her, der siger noget om vinkelfrekvensen. Og hvad var det så? Det var dæmpning, vi havde her. Og ser vi på, hvordan de her to ting hænger sammen, så kan vi se, hvad vi kan... Ja, der skal stå plus minus der. Så lad os prøve at få indsat værdier for det. Så jeg kan nemlig finde, at k, det må være minus en halv. Den her omega, der får vi i'et, det er fra den her kvadratrod, minus et eller andet, minuset. Hvis vi tager den ud, så bliver det til et i, så har vi kvadratrod 15 tilbage. Så kvadratrod 15 delt med 2. Og det kan vi så sætte op i vores løsninger herop. Så vi har minus en halv plus i, og så har vi kvadratrod 15 delt med 2. Det var faktisk den mindste løsning, jeg skulle have skrevet herop, så det gør jeg sådan der med et minus. Og så den anden løsning, der er så plus på her. Igen, kvadratrod 15 delt med 2 og så videre. Så det er de to løsninger her. Og ud fra det her kan vi umiddelbart se, at det er et system, der svinger. Fordi vi har en negativ diskriminant, det er det, vi har bestemt. Og det er en dæmpet svingning, fordi k er forskellig fra 0, og den er negativ, så svingningen vil dø ud på et tidspunkt. Og med den information, vi har samlet op indtil videre, så kan vi skrive, at løsningen til den harmoniske differentialligning, glemte faktisk et h, da jeg skrev differentialligning op, det skal så have den her form, en eller anden konstant a, vi ikke kender endnu. Den kan vi bestemme ud fra startbetingelser. Og så har vi e opløftet i. Og så har vi k, som jeg sætter ind her til en halv. Lad mig bare gøre det generelt. Og så gange med, så har vi cosinus til. Jeg skal også lige have et x på her. Så har vi omega gange x plus b. E i kx, og så sinus omega x. Så langt så godt. Lad os prøve at se, om vi kan, eller det kan vi så sætte ind, og det bliver en del af vores løsning. Så langt så godt. Det vi mangler nu, hvis vi går tilbage til den oprindelige differentialligning, det vi har fundet, det er en løsning til den hernede. Nu smider jeg lige h'erne ind, sådan at de er med. Det jeg mangler, det er at finde ud af, hvordan y kan se ud, for at vi kan få noget med sinus tekst til at stå herover. Lad os lige se, om vi kan tage den med. Ja, godt. Så tager jeg den med ned. Her omtrent, hvor vi havde løsningen. Og det vi mangler, det er at finde det, vi kalder en partikulær løsning. Og med en partikulær løsning, der skal jeg bare bruge et eller andet, der får den her ligning til at gå op. Jeg behøver ikke nogen ekstra konstanter eller lignende. Og den måde, jeg skal finde en partikulær løsning på, det er ved at se på den her først, og så ud fra den komme med et gæt på, hvordan løsningen kan se ud. Mit gæt må gerne indeholde nogle konstanter, og så løser jeg differentialligningen for at bestemme de her konstanter. Så jeg laver et gæt.
på min partikulære løsning. Og det gæt, jeg kommer op med, det skal være noget i stil med det, der står herovre. Og ting, der svinger harmonisk, det har noget med hinanden at gøre, så både sinus og cosinus vil kunne optræde i den her løsning. Så nu har jeg brugt A og B som konstanter, så lad os bruge C og D her. Og jeg kommer til at have noget, der svinger med samme hastighed som den her, så jeg skal have en 2x her. Plus, og så har jeg D cosinus til 2x. Og den får vi lige sat hernede. Sådan der. Så nu har vi et bud på den her partikulære løsning. Og nu skal vi se, om vi kan finde nogle værdier C og D, som gør, den her løsning lige præcis opfylder vores differentielle ligning. Så lad os se, hvad vi kan gøre i den måde. Så det næste, vi gør, det er indsæt i differentielle ligningen. Og for at kunne indsætte i den, så skal vi have differentieret den en og to gange, så det giver vi os i kast med nu. Og derfor er I lige lov til at komme på banen, så I kan differentiere den en gang, skrive resultatet her. Og I kan differentiere den to gange og skrive resultatet i den her firkant. Det får I lige et øjeblik til. Funktionerne heroppe, der skal differentieres, de er sådan nogenlunde til at håndtere. Vi har først en konstant. Den ryger bare ned foran. Så har vi sinus, vi differentierer. Sinus bliver til cosinus. Når vi differentierer den herinde, så er der total, der ryger ud foran. Så vi har c gange 2 gange cosinus til 2x. Og så tilsvarende her med den her. Cosinus bliver til minus sinus, så vi får minus 2d sinus til 2x. Og så kan vi differentiere den her en gang til. Og det er cirka samme opskrift som før. Cosinus bliver til minus sinus. Og en faktor 2 ud foran. Så vi har endelig 4c sinus 2x. Og det skulle være et minus. Og så har vi minus 4d cosinus til 2x. Så langt så godt. Og det skal vi så indsætte i vores differentielle ligning. Den tager jeg lige med ned. Sådan der. Og når jeg har den her, så kan vi lige se, hvad kommer der egentlig ud af det her, når vi indsætter de forskellige dele. YP. Lad os bare bagfra. Den anden afledte, den har vi herfra, så den skriver jeg på her nedenunder. Minus 4c sinus til 2x minus 4d cosinus til 2x. Og så skal vi så sige plus, og så den første afledte, det var den her 2c cosinus 2x minus 2d sinus til 2x. Og så skal vi have plus, så har vi 4, og så hele den oprindelige her, så det bliver 4c sinus 2x plus 4d cosinus 2x. Så nu har jeg sat den her ind og den her ind. Så nu mangler vi den her del, så det bliver lige med, og så har vi sinus til 2x. Så nu skal vi se, om vi kan få noget af det her til at gå ud med hinanden, og lad os lige gå i gang med at se, om der er nogle ting, der umiddelbart går ud med hinanden. Vi har noget med 4c her, og der står minus 4c her, så det går ud med hinanden. Vi har minus 4d cosinus 2x plus 4d cosinus 2x, så det går også ud med hinanden. Så vi ender faktisk ud med en ligning, der hedder 2c cosinus til 2x minus 2d sinus
til 2x skal være lige med sinus til 2x. Og så skal jeg finde nogle værdier af c og d, som gør, at alt det her altid er opfyldt. Det kan jeg lige få lov til at give jeres bud på her. Hvad skal c være, for at det her altid er opfyldt, og hvad skal d være, for at det her altid er opfyldt? Godt. Hvis vi prøver at sammenligne, hvad der skal stå foran de forskellige led, så har vi det, der skal stå foran sinus her. Det skal gerne være det samme. Herovre står der et tal, og der skal der minus 2d. Så det giver et hint om, at d skal være minus en halv. Fordi gange med minus 2 på, så får vi præcis 1, og så passer den. Tilsvarende med cosinus, så svarer det til, at der står 0 cosinus til 2x herovre. Fordi det led, det findes ikke. Så 2 gange c, det skal svare til 0. Altså c skal også have en værdi på 0. Så nu har vi bestemt de her ting, og så mangler vi at sætte det hele sammen til en løsning, og så skal vi sætte nogle startbetingelser ind, og så er vi på plads. Så lad os lige få skrevet vores partikulære løsning op her, som var herover. Så det er d cosinus 2x, vi skal hen, c var 0. Så det er en halv cosinus til 2x, vi får som partikulær løsning. Og den kan vi lige se, om vi kan få med op her. Nå, det driller lige. Ellers så kan jeg også godt huske det. Ja. Så det vi har nu, det er, at vi mangler at få opfyldt vores startbetingelser. Nå. Jeg må ikke gøre noget som helst lige nu. Okay. Det var bedre. Så lad os lige prøve at få samlet tingene ind her. Hvad det er, vi har med at gøre. Vi har vores differentialligning. Den får lov til at stå der. Vi har nogle startbetingelser. Dem tager vi også med herover. De får lov til at stå der. Vi har vores løsning på den harmoniske differentialligning. Det er bare den her. Det giver sådan lige lidt ryggen frem og tilbage her. Det håber jeg kan forlige med. Og så har vi den sidste her. Vores partikulære løsning. Vi må snart være deroppe. Så alle de her ting har vi fundet ud af indtil videre. Så nu skal vi egentlig bare have sat det sammen. Og den generelle løsning. Til alt det her. Det er yx lige med vores homogen løsning y og h. Af x, eller yh af x plus den partikulære løsning. Så det er alt det her lagt sammen. Og det vi så mangler at bestemme nu, det er værdien af, lad os lige bruge den røde her, den konstant der hedder a her, som vi lige nu ikke kender, og den konstant der hedder b her. Så dem skal vi have bestemt, og det gør vi ved at hvad siger man, opstille et ligningssystem ved at indsætte den generelle løsning i differentialligningen, og når vi har gjort det, så er vi sådan mere eller mindre på plads. Så for at vi kan komme videre med det her, så skal vi have fundet den afledte af vores generelle løsning.
Så vi skal have bestemt y-mærke af x. Og det er så til dels den afledte af den homogene. Det vil sige løsningen heroppe. Det bliver noget med a. Og så skal vi differentiere den her del af udtrykket. Bruger vi kæderen, så får vi k ned først. Så har vi cosinus omega x. Vi har selvfølgelig nogle specifikke værdier for omega og k. Dem håndterer vi bagefter. Og så beholder vi den her eksponentialfunktion. Sådan der. Og så ganger vi med den her del differentieret. Cosinus bliver til minus sinus. Så jeg skal lige have rettet fortegnet på den her. Det var gjort der. Og så skal jeg også have differentieret den her del over. Det skriver jeg lige op nedenunder. Okay, jeg glemte lige et x der. Så der differentierer vi eksponentialfunktionen. Får k'et nede foran. Beholder sinus. Og så derefter så differentierer vi sinus for cosinus. Og så har vi det her. Og hvad mangler vi så? Så mangler vi at differentiere den partikulære løsning. Der har vi cosinus, der bliver til minus sinus, og vi havde minus en halv i forvejen, så det giver noget med en halv sinus 2x som den ene del. Og så mangler vi at indsætte det her en gang til, så vi får den dobbelt afledte af x. Og det her, det er jo, kan man næsten sige, det tager overhånd, men det er da ikke det store, gør vi. Åh nej, vi behøver slet ikke den dobbelt afledte. Fordi det vi fik at vide her med startbetingelsen, det var, at den første afledte, den var minus 1, og den rå funktion til x lige 0, det var 1. Det er faktisk nok til, at vi kan gøre det, vi skal. Så hvis vi tager den første afledte, vi fandt et udtryk for her, og så sætter x lige 0, sådan at vi ser på den her situation, så lad os se, jamen, hvad kommer der ud af det. Så alle de steder, vi kan, der sætter vi x lige 0, og så har vi a gange k her, så har vi e i 0, det giver et 1-tal, og så har vi cosinus til 0, det giver også et 1-tal. Og så har vi minus a, og så et eller andet sinus til 0. Det ender med at blive 0. Så den forsvinder ret belejligt. Så har vi plus b gange k gange e i x. Det giver et 1-tal. Og så sinus til 0. Det er igen 0, så den forsvinder. Og så den her del. Det giver så et b. E i k x. Det er også det, vi skriver som 1. Jeg har igen glemt et 1-tal. Og så giver det et 1-tal herfra. Og så har vi en halv sinus til 2x. Og sinus til 2x, det er også 0. Så det vi når frem til her, det er at a gange k plus b, det skal være lige med minus 1, hvis jeg husker ret. Det gjorde jeg. Så her har vi en ligning af de ubekendte, eller de to ligninger, vi kommer til at opstille. Og så den anden ligning. Det er, hvor vi skal have sat x lige 0 ind på den her plads. Så lad os prøve at se, hvad det bliver til. Har vi x lige 0, så har vi a gange 1 herop. Så det giver a. Og så har vi b, der bliver gange med 0. Den forsvinder. Og så har vi en halv, jeg har det så, minus en halv gange 1. Og alt det her, det skulle være lige med et tal. Så det giver os også en ligning. Så det var lidt lettere at gå til. Og når vi så har bestemt de her to ligninger, så har vi forhåbentlig eller så har vi den samlede løsning til det. Jeg skal lige se, hvad havde jeg bestemt k til?
det var den k, det var sådan en halv. Så lige for at huske, at k, det var så minus en halv. Det havde vi også for en af de andre opgaver. Sådan. Så nu skal vi løse de her to ligninger. Lad os lige tage dem ned ved siden af hinanden. Løser vi den letteste herover, så har vi minus en halv, der ryger over på den her side, så får vi et a. Skal være lige med, hvad hedder det, 3 halve. Og hvis vi ved, at a er 3 halve, vi kan sætte ind herop. Nu skal jeg lige overveje, om jeg synes, det giver mening. Der er noget, jeg mangler hernede. Det er fordi, når jeg har differentieret cosinus her, så det bliver til sinus, så skal der en faktor omega på her. Og tilsvarende, når jeg differentierer sinus og får min cosinus, så skal der også en faktor omega på her. Og den har jeg glemt. Det første tilfælde her gør det ikke så meget, fordi der får indsat noget, så sinus bliver 0. Men hernede gør det noget. Så der skal jeg have en faktor omega på det her sted. Så den dukker op her i den her ligning. Og det skal jeg lige have taget højde for. Ja, godt. Så tror jeg også, det passer bedre. Så hvis vi tager ligningen herop, så skal vi lige huske, hvad omega var. Og det var kvadratrod 15. Så skal vi indsat alt det her hernede af. Det var så 3 halve gange med k, som var den her minus en halv, plus omega, det var kvadratrod 15, gange b. Det skulle være lige med minus 1. Og så må vi se, hvor meget vi kan få rykket rundt på det her. Den første del, det bliver så minus 3 fjerdedel. Hvis vi lægger det til på begge sider. Ja, nu skriver vi det lige ud her. Minus 1. Så kan vi lægge minus eller plus 3 fjerdedel til på begge sider. Altså den her flytter over på den anden side. Så får vi kvadratrod 15 gange b er lige med minus 1 fjerdedel. Og så er vi stort set færdige. Fordi deler med den her, så får vi b er lige med minus 1 delt med, og så har vi 4 kvadratrod 15, sådan her. Og så er der nogen, der synes, at det ser forkert ud at have en kvadratrod nede i nævneren, så derfor forlænger man med kvadratrod 15, så det giver minus 15 kvadratrod 15. Og så får vi 15 hernede, eller alt i alt 60. Godt. Så passer det vist også. Så er vi klar til at få indsat de her to løsninger for A og B i vores løsning. Og så har vi den samlede løsning herop. Og den skulle så gerne løse det hele, hvis man kan sige det sådan. Så den samlede løsning, det bliver den her. Y og P er lige med, og så skal vi finde værdien af A. Det er den her 3 halve. E, I og K, det var så minus en halv gange x cosinus til kvadratrod 15 gange x. Så er plus B. Det bliver så minus, og så skal vi have kvadratrod 15 delt med, og det er 60. Ja. Det passer vist også nogenlunde. Og så har vi e i minus en halv x. Og så skulle vi have sinus. Igen kvadratrod 15 gange x.
Og så mangler vi det her bidrag med en halv cosinus til 2x. Så den samlede løsning, den står hernede. Jeg håber, det giver lidt overblik over, hvordan man kan gå til opgaver i stil med det her. Og nu sidder jeg så lige og ser på den løsning, jeg har fået computeren til at regne ud på forhånd. Jeg kan se, at der er måske noget, der afviger en lille smule. Og jeg har ikke helt luret, hvad det er, der er forskel i det. Eller jo, det har jeg måske alligevel. Jeg skal lige se, hvad jeg havde bestemt den der k-værdi eller omega-værdi til. Det var 15 delt med 2. Så er der ballade herovre, fordi jeg havde bestemt den her til at være kvadratrod 15. Nå, lad os lige se, om vi kan få korrigeret det. Hvis det nu står 15 delt med 2 her, så rører den over på den anden side, så skal der stå et total der i stedet for. Og det bliver så 30 her. Okay. Og det skal jeg så selvfølgelig også huske her, fordi det er 15 delt med 2. Og der er 15 delt med 2. Og så var det ikke 60, der skulle stå hernede, men det var 30. Så det må vi lige huske at få rettet til sådan der. Så passer løsningen også med det, jeg forventede på forhånd. Så det er godt. Så nu har jeg set, hvordan man kan løse sådan en andenordens lineær differentialligning med konstante koefficienter, når vi har det her ikke homogene tilfælde. Det håber jeg, I fik lidt ud af. Tak for nu.